Ja, nu står jeg her på den her jordplanet. Jeg har været her før. Bare sige, jeg har været her nede på jorden før. Og det var en anden tid. Der var menneskerne ikke udviklet så meget, som de er blevet. Jeg tror, nej, jeg har været her nogle gange. Nede på den her planet, jorden her, som de kalder den. Ja, sidste gang var der bare sådan nogle... Ja, hvad kalder man det? Vikinger-type, tror jeg, mere... Men nu har jordbunden der udviklet sig over de 100 år. Ja, vi rumvæsener blev ikke så gamle så hurtigt, som de gør på jorden. Her på jorden blev de hurtigt gamle og væk. Det er derfor, der hele tiden skal køre med nye generationer. Ja, så er jeg lige rundt her og kigge lidt her på den smukke natur her på den her planet her. Jeg skal finde et sted, jeg kan bo, fordi at, der er blevet en krig på min planet her. Ja. Det er ligesom her også, på den planet åbenbart, der er der også krig her, men vores planet er meget mere krig, end der er her. Meget mere krig, det vil jeg godt sige. Ja. Der er jo sgu krig. De dyster om hele planeten her, så der er to kanoner, to på hver sin side, som op at slås. Ja, så jeg besluttede simpelthen at flytte fra min... rejse væk fra min planet, fordi der var krig totalt, og de kastede med bomber og... Mange tusinde af vores rumvæsener, vi døde jo. Ja, så jeg har tilpasset mig den her planets jord her. Så jeg blev her et stykke tid, indtil jeg får videre, at jorden, eller indtil at min planet den er sikker. Så jeg blev her på jorden indtil da. Ja, så nu går jeg lige her og håber, der er i hvert fald nogen fred. Så jeg vil finde et sted, og så skal jeg nok lidt i det er noget, de kalder skole. Jeg skal vist lære nogle ting, så det må jeg hellere få undervise lidt i, det er noget, de kalder skole. Og finde et lejlighed eller et hus, jeg kan bo i, så længe. Ja, for mit rumskib, det er fløjen tilbage, fordi så, at fjenden ikke kan spore, hvor jeg er kommet hen. For hvis min rumskib var her, så vil de finde ud af det, og så vil de også komme hernede på jorden og slå alle menneskerne ihjel. Så, de bliver deroppe, så jeg kan bare trykke på en knap, og så kommer den igen. Jeg bruger bare mit ur, og så kommer den og henter mig. Men jeg skal først have grønt lys for, det er sikkert, ja. Så, sådan er det. Ja, så. Jeg må ellers komme videre i den smukke natur her. Ud og gå lidt. Ja. Ja, og jeg er på vej hen og henter min scooter her. Nu har jeg lige gået her i skoven her. Så nu er jeg på vej hjem, og ja. Så nu går jeg hen til min scooter, og så kører jeg ned. Ja, så vi kan finde... Det sted, jeg skal bo i den her by her, og leve ligesom alle andre på den her planet her, jorden her. Så jeg går lige videre for at se, om jeg kan være heldig. Ja. Jeg har penge nok med hjemmefra, så det skulle ikke være noget problem. Men nej, de kalder jordiske penge, så dem har jeg vist masser af. Ja, altså kan jeg lære. Ja. Så jeg må hellere smutte afsted.